Jeg vil i den her video præsentere to forskellige teorier, hvor den ene er en grundlæggende psykologisk teori, og den anden er en grundlæggende fysiologisk teori. Det kan være, at du har stødt på en af dem, eller måske begge før, men jeg vil lige kort beskrive dem, men det essentielle i den her video er egentlig ikke, hvordan de er hver især, men hvordan de kan kombineres, og hvordan de i en træningsfaglig kontekst kan skabe en bedre forståelse for, hvordan vi mennesker agerer, og dermed hvordan vi som fagpersoner bedre kan hjælpe mennesker. Self-determination theory er teorien om selvbestemmelse, og den siger, at vi mennesker er motiveret for en bestemt adfærd, hvis vi oplever at have selvbestemmelse, også det man kalder autonomi. Derudover så skal vi også opleve os selv som kompetente, og vi skal have et socialt tillidsforhold, altså vi skal opleve at være knyttet til andre mennesker. Det betyder, at det enkelte menneske er mere motiveret for at udføre en bestemt handling og opleve den som værdifuldt, hvis det enkelte menneske oplever, at jeg bestemmer noget, og oplever, at jeg kan noget, og oplever, at jeg hører sammen med nogen. Kan vi som fagpersoner forsøge at imødekomme de behov, så vil der være en større sandsynlighed for, at den, som vi hjælper, vil kunne gennemføre den adfærd, som vi ønsker. Teorien om akkumulation er en generel teori om fysiologisk tilpasning. Den fortæller noget grundlæggende om, hvordan vi mennesker fysiologisk set tilpasser os fysisk aktivitet, såsom træning, over tid. På en graf der vil vi op ad x-aksen have tid eller træningsalder. Af y-aksen har vi fysisk tilpasning. Det kan fx være styrke, hypertrofi, kondition, fysisk kapacitet osv. SAIL-princippet er gældende her. Det vil sige, alt hvad der trænes, vil kroppen lave specifikke tilpasninger efter. Overordnet set vil der blive dannet en kurve, der vil se sådan her ud. Den er generel. Men jo længere tid man har trænet, jo mindre effekt vil man få af den enkelte træning. Man skal dermed gøre en større og større og mere anstrengende indsats for at bevæge sig højere oppe og komme højere op i niveau. Et eksempel på dette kunne være forholdet mellem antal daglige skridt og dødelighed. På trods af hvor mange tror, så er der faktisk ikke belæg for, at der er størst effekt ved, at man går 10.000 skridt dagligt. Faktisk er der størst effekt ud fra mindst mulig indsats, hvis man går fra 3.000 daglige skridt til 6.000 daglige skridt. Det er en tilføjelse af 3.000 skridt dagligt. Teorien siger dermed, at det er positivt at være inaktiv. I hvert fald, når det kommer til udbyttet af træningen. Utrænede personer får nemlig en større effekt af en lille indsats. Og det er vigtigt. Det skal vi huske os selv på, men det skal vi også huske vores nybegyndere på, eller dem, der skal starte op på træning igen. Fordi der er noget, der står i vejen. Vi mennesker vil grundlæggende gerne opleve os selv som kompetente og i kontrol. Vi har dermed svært ved at acceptere, at vi er nybegyndere. Og derfor kigger vi efter, hvad de bedste laver, og forsøger at efterligne det. Og paradoksalt nok vil det her ofte medføre, at folk ender med at føle sig endnu mere inkompetente og har svært ved at fastholde træningen, fordi den er for ambitiøs, den er for svær, den er for hård i forhold til deres niveau. Træningen passer ganske enkelt ikke til deres udgangspunkt. Vi bliver dermed mindt om, at vi er dårlige til noget. Det bryder vi os grundlæggende ikke om. Vi vil gerne opleve os selv som kompetente. Men det er ofte her, vi også får brug for hjælp. Men at anerkende det og bede om hjælpen vil ofte betyde et tab af selvbestemmelse. Og det er vi mennesker jo heller ikke glade for. Derfor er det vigtigt, at vi har en fremgangsmåde, der tager hensyn til det enkelte menneske og til vedkommendes udgangspunkt. Både fysisk og psykisk, men også i form af deres livssituation og dermed de omstændigheder, som træningen skal ske under. Her er de 5 F'er for et succesfuldt forløb en fremgangsmåde, der tager højde for dette. Ved hjælp af de 5 F'er får vi skabt et klart formål og simpelt handlemål. Vi får skabt en forventningsafstemning, får lavet klare aftaler. Vi har muligheden for løbende at tilpasse og justere forløbet i takt med, at den, som vi hjælper, udvikler sig og gradvist oplever at blive mere og mere kompetent. Og dermed giver vi dem også deres selvbestemmelse tilbage.